Hi. Leise. Leise. Yeah. This guy. Yeah. Oh, this guy. Where's that go?
Ooh, hey. Det var lige at vælte mig. Ja. Du er farlig nu. Ja, det var så. Ah!
Ahí está. Er det fordi du har en god bid i dig? Ja, det har jeg. Thank you.
Cold feet. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Men ved I hvad, venner? Jeg er lidt ked af, hvis I render ud. Ja, det er jeg. Nu skal vi lige have fundet ud af, hvordan vi gør. Ikke også? Ja. Jeg er banke på. Nu kommer vi. Sådan. Vi skal lige passe på, trådene. Ikke også? Vi skal lige passe på. Ikke også? Og skal den der Luna har i Lasse. Nej. Vi skal lige passe på. Vi skal lige passe på. Kommer der noget ind til jer? Skal vi med ind og kigge? Hvad? Skal vi med ind og kigge? Skal vi ikke med ind og kigge? Ja, men jeg kunne godt se, at der var... Ej, jeg kan næsten ikke... Sådan. Hvor er jeg? Hæmletræ. Bakken. Nå. Så kan man rigtig se, hvor højt den er. Ja, for sandt. Og med sne på, og det er helt jule også. Ja. Det er det. Tror vi kan lokke den? Ja, det tror jeg også. Tror vi kan lokke den med gulerødder? Oh yeah, a new tree. Thank you.
var altså godt, fordi jeg kunne få det. Og det sidste, vi var her, var hønerne ikke kunne ud og komme over hegnet. Jeg tror måske, det er derfor, de er sådan lidt.